Vi politikere skal i de kommende år interessere os rigtig meget for de udfordringer, vi får med klimaforandringer. Det er udfordringer, som vi ser i hele verden, og som vi også ser i Danmark. I Region Midtjylland har vi valgt at sætte fokus på det, også som en del af det, vi kalder Coast to Coast Climate Challenge, hvor vi samarbejder med mange andre aktører på området om at sætte fokus på de udfordringer, som klimaforandringerne giver os. I foråret vil vi invitere til to forskellige konferencer. Det ene er i det, der hedder Klimatoriet i Lemvig, hvor vi vil sætte fokus på kystbeskyttelse blandt andet, og det andet er i det, der hedder Aquaglobe i Skanderborg, hvor vi vil kigge på nogle af de udfordringer, der kommer i forhold til vores vandløb med monsterregn osv. Vi vil gerne invitere politikere på både det nationale, det regionale og det kommunale niveau til de her konferencer, og vi håber rigtig meget, at du også er interesseret i at komme og få del i noget af den nye viden, der er på området. Få at vide, hvordan det betyder noget for hele vores forvaltning af området, og sikre, at vi kan arbejde fornuftigt med at beskytte de værdier, som vi har i samfundet, i forhold til de udfordringer, som klimaforandringerne giver. Jeg håber rigtig meget at se jer. I skal i hvert fald være velkomne alle sammen.